Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Rev. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. Rev. Cat. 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 Kanin. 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 Frø. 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 Hest. Hest. Hest.
Hest. Vred. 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 Hun. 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 Sue. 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 Ur. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Sue. Sue. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. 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 Krit. Krit.
Krit. Krit. Blomst. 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 Lehm. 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 Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Krit. Krit. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. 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 Ansigt. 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 Øer. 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 Oi. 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 Nisse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Øer.
Øer. Øj. Øj. Næse. Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. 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 Vand. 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 Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Marmelade. Marmelade. Vand. Vand.
Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Gå. Gå. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje.
Holde øje. Efterår. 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 Sæde. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Lave. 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 Et hår. Et hår. Et hår. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Et hår. Et hår. Ben. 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 Købe. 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 Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Løb. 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 Spille. Spille.
Spille. Spille. Skære. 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 Skrig. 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 Ben. Ben. Købe. Købe. Væge. Væge. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. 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 Syn. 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 Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Hoppe. Hoppe. Syn. Syn. Takke.
takke. Have på, vente, vente, fangst, fangst, overskyde, overskyde. Dans, dans, vask, vask, hold op, hold op, vær, vær. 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 Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved.
Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Til stede. Til stede. Til stede.
Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Purdy. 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 Dårlig. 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 Alene. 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 Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Purdy. Purdy. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. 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 Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. Høj.
høj, høj, bliv, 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 bliv. Hårdt, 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 hårdt. Nu, nu, regn, regn. Trist, trist, sød, sød, let, let, kort, kort. Høj, høj, bliv, bliv, hårdt, hårdt, ung, ung. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Langsom, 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 gul, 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 gul. Fatty, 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 fatty. Hid, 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 hid. Gammel, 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 grøn, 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 grøn. Sort, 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 ung, ung, bevæge sig, bevæge sig. Lang,
lang, langsom, langsom, gul, gul, færdig, færdig. Hed. Hed. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort. Sort. Grå, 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 blå, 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 blå. Fau, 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 dyr, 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 dyr. Bryst, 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 elefant, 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 elefant. Slange, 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 delfin, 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 delfin. Grå, grå, blå, blå, farve, farve, dyr, dyr. Bryst, bryst, elefant, elefant, slange, slange, delfin, delfin.
Våd. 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 Lav. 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 Skulder. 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 Tand. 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 Knæ. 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 Albu. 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 To. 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 Tommelfinger. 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 Tilbage. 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 Mail. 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 Våd. Våd. Lav. Lav. Skulder. Skulder. Tand. Tand. Knæ. Knæ. Albue. Albue. To. To. Tommelfinger. Tommelfinger. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. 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 Læge. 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 Arme. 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 Politimand. Politimand. Politimand.
Politimand. Brandmand. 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 Familie. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Forældre. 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 Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Amme. Amme. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Bund. Bund. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. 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 For. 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 Onkel. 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 Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Notesbog. Notesbog.
Notesbog. Notesbog. Penalhus. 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 Taske. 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 Mor. Mor. For. For. Onkel. Onkel. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. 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 Blyant. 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 Viskelæder. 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 Lineal. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder.
Viskelæder. Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte.
Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Sokker. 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 Fodbold. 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 Cykel. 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 Sport. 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 Punkt. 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 Spørg. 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 Læs. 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 Bukser. Bukser. Sko. Sko. Dyrt. Dyrt. Sokker. Sokker. Fodbold. Fodbold. Cykel. Cykel. Sport. Sport. Punkt. Punkt. Spørg. Spørg. Læs. Læs. Prøve. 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 Lavermad. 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 Forstå. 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 Skrive. Skrive. Skrive.
skrive, tænke, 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 tale, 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 fylde, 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 ros, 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 ankomme, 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 lave om, lave om, lave om, lave om, prøve, prøve, lavermad, lavermad, forstå, forstå, skrive, skrive, tænke, tænke, tale, tale, fylde, fylde, ros, ros, ankomme, ankomme, lave om, lave om, drikke, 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 underviser, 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 tælle, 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 brug for, brug for, brug for, brug for, svar, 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 lære, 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 afslut, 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 spise, spise,
Spise. Spise. Hvile. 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 Betale. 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 Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hugge. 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 Få. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. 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 Tage. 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 Håber. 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 Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hugge.
Hugge. Få. Få. Finde. Finde. Kontakt. Kontakt. Dyrke. Dyrke. Maling. Maling. Tage. Tage. Håber. Håber. Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymrer. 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 Søn. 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 Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymrer. Bekymrer. Søn. Søn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge.
låne, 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 råbe, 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 råbe. Kærlighed, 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 kærlighed. God fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse. Trække, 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 trække. Køer, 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 køer. Dræbe, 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 dræbe. Børste, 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 børste. Gå glip af, gå glip af, gå glip af, gå glip af. Pause, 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 pause. Låne, låne. Råbe, råbe. Kærlighed, kærlighed. God fornøjelse, god fornøjelse. Trække, trække. Køer, køer. Dræbe, dræbe. Børste, børste. Gå glip af, gå glip af. Pause, pause. Inviter, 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 inviter. Pluk, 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 pluk. Kontroller, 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 kontroller. Passer, passer, passer,
passer, blæsende, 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 post, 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 grim, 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 grine, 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 blæse, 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 besøg, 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 inviter, inviter, pluk, pluk, kontroller, kontroller, passer, passer, blæsende, blæsende, post, post, grim, grim, grine, grine, blæse, blæse, besøg, besøg, sætte, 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 sende, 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 ørn, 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 sur, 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 tyk, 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 et kors, et kors, et kors, et kors, sy, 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 thirsty, thirsty,
Tørstig. Tørstig. Begge. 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 Baglæns. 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 Sitte. Sitte. Sinde. Sinde. Ørn. Ørn. Sure. Sure. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Tørstig. Tørstig. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. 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 Rundom. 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 Stærk. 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 Bag. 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 Ret. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Svag. Svag. Rundom. Rundom. Stærk.
stærk, bag, bag, ret, ret, tynd, tynd, sulten, sulten, billig, billig, røg, røg, lige, lige, hul, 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 låse, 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 store, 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 sammen, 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 sammen. Roman, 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 før, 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 før. Fraværende, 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 vund, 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 vund. Sire, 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 formue, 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 formue. Hul, hul, låse, låse, store, store, sammen, sammen. Roman, roman, før, før, fraværende, fraværende, rund, rund. Sire, sire, formue, formue,
Trin. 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 Pa. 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 Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. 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 Ert. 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 Hemmelighed. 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 Klar. Klar. Klar.
klar. Jage. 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 Ligge. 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 Stolthed. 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 Bombe. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Vild. Vild. Ært. Ært. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Jage. Jage. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. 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 Besked. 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 Blod. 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 Mønt. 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 Kæmpestor. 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 Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. Stemme.
Stemme. Stemme. Kyst. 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 Muskel. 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 Chef. Chef. Besked. Besked. Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. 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 Frisk. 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 Helt. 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 Vagt. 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 Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt.
helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. Billede. Befrygt. Befrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud.